quatre tours, oui. Ben, c'est des agneaux que t'es nia. Cool. Oui. Allez, cool. Oui, il est carré. Yeah. Ciao. Og det var lige Jukin Jok. Hvad så, Stig? Ja, shout out, Stig. Shout out, Stig. Hvad? Skal man registrere? Man skal registreres, før man går til valg. Hvad? Som parti? Hvor står det hen? Det siger han. Spørg mig, er han skide fuld? Er han skide fuld? Han er ikke skide fuld. Hvad er der vej med ham? Det ved jeg ikke. Ej, er han skide fuld? Er han skide fuld? Hvad er der på? Skide. Hvor fanden skal man registreres til? Det ved jeg sgu ikke. Så vi har hængt plakater op af alt muligt. Det står ikke på stemmesedet. Det er dumme svin, Stig. Ved du hvad, Stig? Stig! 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 Det dumme svin! Det dumme svin! Er vi så ikke på stemmesedet? Nej. Jamen, jeg har en ting. Det gør jeg ikke. Når du leder stemme, så skriver du bare lige ned for neden. Nå, det er smart. Det er sgu smart. Stig eller Nuk eller Tule. Så jeg har lige sådan en rubrik nedenunder, så skriver du Stig eller Nuk eller Tule, og så siger du kryds. Så skriver jeg spæk. Og fisk. Og fisk. Så ved vi, hvor I kommer fra, sådan, så ved de... Ved du hvad? Skide hvad med. Yes. Så giver jeg en lille bakke. Yes. Tak for det. Yes. Husk at stemme. Yes. Kommunevalg 2013. Det er der, det er nede, skal vi sådan, yes. Nu er det nok. Jeg tror, du fik et slagsatsfælde. Det kræver respekt og at spise spaghetti. I er spektakulære på en bænk med de skidt i.